Hej og velkommen til BookTube. I den her bog, der kan du møde Freddy. Og Freddy, han er sådan en, der er vant til altid at være den nye dreng i klassen. Hans familie flytter nemlig ret tit. Og det er fordi, mor hun får en kæreste, og så bliver hun glad for den kæreste, og så bliver hun uvenner med den kæreste, og så slår hun op med den kæreste, og så finder hun en ny kæreste, og så skal de hele tiden flytte. Freddy, han har prøvet at flytte virkelig mange gange, og han er faktisk ret træt af det. Men nu går det faktisk lidt bedre, for nu bor de i Herlev, og det virker som om mor og Thorsten, de er ret glade for hinanden. De er i hvert fald ikke begyndt at skændes endnu, og det plejer ellers at være første tegn på, at de skal til at flytte. Så Freddy, han vil gerne bo i Herlev, og der er også sket det, at han har fået en bedste ven. Og det er noget, som Freddy aldrig før har prøvet. Hans bedste ven hedder Eskil, og de er begge to vilde med at spille GTA, og så er de vilde med dyr. De har lavet en dyreklub, hvor de vil prøve at spare penge sammen, så Eskil han kan købe sig en slange, og Freddy kan købe sig en hund. Hans højeste ønske er at få sin egen hund, men moren har sagt, at hun ikke kan tåle dyr med pels. Hvordan det hele går for Freddy, det kan du altså læse om i denne her bog, der hedder Dyr med pels og uden. Og en af de rigtig seje ting ved den, det er, at der både er nogle stykker med tekst, og så er der også nogle stykker med tegninger inde i den. Så hvis du vil læse om venner og hunde og lidt særlige mødre, så må du hellere få fat i den her bog. Rigtig god læselyst.